Vi skal løse ja. En reaktion her. Og for at løse det, skal vi først finde ladningerne. Ja, og jeg kan lige starte med at sige, at det er en reaktion mellem primærkanal og hvad det der hedder? Etanol, som bliver til etansyre. Yes. Ja, og først så starter vi at kigge på den her her. Ja. Med etanol, som bliver til etansyre. Ja. Og så kan vi se, at det er det her til her, der ændrer sig. Ja. De første to dele, det er jo bare det samme. Ja. Så det skal det ikke. Man kan se, at det ser her er bundet til to H'er, som har en ladning på 1 plus hver, og en OH, som har en ladning på 1 minus. Derfor må det her C her være minus. Ja. Og på samme måde kan vi herover se, at O'et, eller hvad hedder C'et, det må have en kovalent binding, en dobbelt binding til O'et her, som er 2 minus, og så til OH3, eller hvad hedder det? OH-bindingen der. Som er 1 plus. Så derfor er den her nødt til at være plus 3. Yes. Og så vil vi tage det her marginal herover. Og vi ved, at nitrogen her, det har noget 2 minus. Når der er 4 atomer, som det her 8 minus. Når det molekylet kun er 1 minus, så betyder det, at mangan-personen her er på 7 minus. Det er ja. Måske det største eller det mindste. VI. Ja. Yes. Og den sidste herovre, den giver bare sig selv. Der står 2 plus, så det er nødt til at være 2 plus. Ja. Ja. Så kan vi se på, hvordan oxidationstallene stiger og falder. Fra venstre side til højre. Man kan se her, etanolen her, den vil stige med 4, når det bliver opdannet til etansyre. Ja, fordi de går fra minus 1 til plus 3, ja. Og her går vi fra minus 7 til plus 2. Nej, fra 7 til plus 2, så derfor har vi et fald på 5. Ja. Og så kan vi skrive vores koefficienter, ja. Så vi ligesom kan få dem ud af vejen, så vi ved, at der skal være 5 etanoler. Jo. Så skal der være 4 af dem. Og 4 af dem også. Og så fem af de. Okay. Og nu kan vi se på, hvor stor ladning er på hver side. Ja. Så herovre der er der minus 4. Og på venstre side har en ladning minus 4 af herovre. Og herovre har vi en ladning, der er på plus 8. Plus 8. Er den virkelig minus 4 der? Ja, der er kun det er det eneste, der kommer. Vi har 4 der. Ja, vi har 4 eller 1 minus. Det er rigtigt. Yes, okay. Så vi har en forskel på 12. Og da det er en sur opløsning, så vi afstemmer på plusser. Ja, som en alternativ til over minuser. Hvis jeg er væsentlig. Hvad for noget? Det er bedst. Netop. og så skal vi altså tilføje 12 på plusser herovre. Ja. Til at begynde med, kan vi starte med at tilføje 12 på plusser. Og ja, nu passer ledningen. Det gør den. Der skal vi kigge på nogle ord. Ja. Finde ud af, hvor mange vi er på to år. Vi kan se. Og på den her side, der har vi 21 ord. Ja. Så vi har 16 der. Og her, der har vi 2 ord gange 5, så vi har 10 ord.
Altså er der 11 ord i overskud herover, så ja. Vi må på en eller anden måde få lavet 11 H2O. Ja. Så, og så kan vi kigge på noget etanol her. Den afgiver. Så kan vi kigge på noget forskel i noget H'er. Og vi kan se herover, der har vi 6 H'er. Ja, etanolmolekyl. Det vil sige, der er 30 H'er herover. Ja. Og herover der har vi 4, vi har 5, vi har 20 H'er. Ja. Der er 20 H'er her. Så der er en forskel på 10 H plusser. Ja. Og derfor vil det komme til at gøre, ja. Vi skal have 22. Så passer pengene. Så har vi de 12 H plusser heroppe, plus de 10 H plusser. Det giver 22 H plusser. Og der skal bruges lige nøjagtigt 22 H plusser til at lave 11 H2. Så er den afstand, den så har den kat fået lavet.